Kan du ikke tjekke setups efter denne? Jesus. Rundt mit setup, jeg altid vinde. Skal vi tage noget setups, eller hvad? Jack spiller mod som et puck. Der er også rigeligt en plads herovre. Måske lige, der er en masse ledninger og sådan noget der. Det ser sådan lidt mærkeligt ud. Ja. Der er egentlig fint nok plads her, det er ikke så meget det. Jeg kan ikke se, hvorfor computeren skal stå der. Måske stille den lidt mere sidelæns. Fordi ellers rammer du, ender du med at kunne ramme computeren deroppe. Men ja, ellers ja, det ser sgu meget fint ud, det der. Ikke så meget der. Nice. Og også en, der kører det helt clean her. Har vi ikke set den? Eller har folk bare mange Xboxes? Hvad er det der? Altså, det, der er også trådløs mus. Det ser faktisk ret clean ud. Jeg ved ikke lige, det er ikke et gaming. Jeg håber ikke, der bliver gamet på det her, fordi det ser ikke sådan ud. Hvis der bliver lavet musik på, eller bare bliver chillet video og sådan noget der, det er sådan en kontorsetup, så er det faktisk meget nice. Og det ser faktisk fucking ret godt ud. Jeg ved ikke lige, hvorfor den her, den stadig er der, fordi at man er en eller anden working type of dad i 2012, som skal have sådan en skuffe, man lige hiver mus keyboard ud på, men den kan godt skrues af. Væk med den. Den har ikke behov for, den er der. Jeg kører fuld grind her. Hvad fuck er det der? Bro! Hvad fuck er det der? Hvorfor har du en hvid bordkant ovenpå? Hvorfor er de musemåt helt? Er de musemåt helt herindunder? Hvad fuck laver musen helt derinde? Køb nogle skærmarm. Skærmarm, det skal der til. Skærm står også om på musemunden. Det er helt galt det der, bro. Hvis det er fordi, der er nok plads, så får du en skærmarm. De holder altså 100. Kig keyboard, dem, det står skråt, mand. Sejler det der, crack. Det skulle lige have... Jeg skulle lige have auditaget en gang. En musemod om på en musemod, det er fandme statement. Men ja, se, der er jo fin plads til at have computeren op her, så der er det egentlig fint nok, hvis den skal stå der og se sej ud. Ja, hvad finder de der to mainskærme? Kommer du ikke til at spille sådan et halvt skrot? Men det er så også ret clean ud, det der. Det er fucking nice. Få en trådløs mus, dog. Det holder 100. Hvad? Okay, der sker altså lidt meget her. Et eller andet sugar cougar mom, tastatur, RGB, musemod Apple Watch, der ikke lige er på hånden, jeg ved ikke hvorfor. En skærm derop og så en hele vejen dernede. Der sker lidt mange ting her. Sig mig, går kablet under musemunden? Det kan jeg ikke se. Nej, gør den ikke. Guys, jeres Apple Watch er altså ikke en del af jeres setup. Den der slik til at ligge. Rigelig musemundplads. I en omgang dags. Altså, du sidder i hvert fald med skærmen helt oppe i hovedet. Eftersom bordet er så kort, så kunne det da godt være... Få nogle skærmeholder der. Det er faktisk at holde 100, og så få en større musemund, der kan både være mus keyboard på. Det er faktisk holde 100. Og lige der får to rundstykker med snus ovenpå. Der er også bare vape og alt muligt andet snas på bordet, det kunne man godt lige rydde op. Så jeg med hele mit bord, der er fyldt op, men det er ikke, det er ikke det, man skal kigge på. Der er fuld SteelSeries equipment der. PlayStation 5? Pogge? Det tænker jeg også meget clean ud, det der. Igen, skærmholder til skærmene, det er alfa omega, især når man har så kort et bord. Jeg forstår stadig heller ikke, hvorfor helt at computeren er på skrivebordet, men det er fordi, det er meget lille værelse. Men det kan altså godt komme under. Der er ikke nogen grund til, at det skal stå på skrivebordet. Hvis man synes, det ser flot ud, så skal man kigge mere ind i skærmen, i stedet for at kigge ind i computeren. Det er sådan lidt... Jeg ved godt, der er mange, der gerne vil blive bedre til Warzone og se sådan noget der. Jeg tror, det hjælper meget, hvis man kigger ind i skærmen frem for computeren, ikke? Jeg ved godt, hvis det er, man bare bliver one-shot, ikke? Og så bare kigger over på computeren, så får man lidt glædesfølelse igen. Men lige... Kig på skærmen. Det er der, det sker. Ikke på computeren. Der er fandme fuld setup der, mand. 3 monitors. HyperX mousepad. Monster. Vape. DVI-port. Fuck er det derovre? Fuck er det der? Hvorfor går der DVI-kabel ind i en router? Sorry. Det er også lige nemt det hele. Det ser egentlig ganske udmærket ud, det der. Selvfølgelig. Er spilleren ude i køkkenet? Der kan også godt lige komme nogle skærmholder til det der. Og så lidt mere styr på kablerne, faktisk. Og setup. Hvad fuck, mand? Så er der bare en Lenovo second monitor. Så er der bare mest clunky FreeSync 144Hz der. Men nice nok, der skal være en 144Hz skærm til at game på. Sygt tryhard. Jeg gætter på ham, at han spiller Fortnite. Det er 100. Han må spille Fortnite, ham her. Det er et rent Fortnite setup der. Og den her. Yo, goated! Klar på, så er isbjørn dernede. Det er noget med noget på. Den der bærbar gamer der. Igen, jeg tror ikke, det er en god idé, at bærbaren står ved siden af musen, fordi den slår man altid. Du kan godt finde på at slå den ind i. Smid bærbaren herover for eksempel. Der giver det lidt bedre mening. Men at bærbar setup ser det faktisk også clean ud. Jeg vil nok smide en ekstra monitor på. Men det er fordi, man bruger den her som sikkerhedsskærm. Jeg vil faktisk sige, at den fungerer bedre herover som sikkerhedsskærm, fordi så kan den stå skråt her, i stedet for at den skal stå helt klods op her. Jo, der er en, der kører segboard imens. Okay guys, som noget af det første, ikke? Keyboard. Lad være med at bruge penge på det. Brug penge på en ordentlig skærm. Der er en gammel tv-skærm her. Og så ved jeg ikke, hvad det der er faktisk. Men få lige købt en 144Hz som det mindste, ikke? Segboard og selv det, køb 144Hz skærm. Go the musemod. Den er nice. Bare clean. Det er ikke lige, hvorfor folk de spiller med de der keyboard uden knapper, men jeg synes, det var også fint nok. Måske lidt mere styr på kablerne her engang. Eventuelt, i stedet for at lægge kablerne hernede, så køb dem om bag skærmen. Fordi det eneste, du kommer til at kunne se af kablerne, det er lige her bagved. Du kunne gemme alt bag den her monitor, uden man kan se noget. Så det vil jeg nok have kørt der igennem. Så er der Craggy. Nice. Okay, det er en af de der borde der er sømmet fast i væggen, hvor man ikke rigtig kan gøre noget. Jeg kan se, er der ikke en vindueskarm her? Hvis man lige kunne, man kunne godt mount en skærmholder fast der, og så er den her på skærmholder. Den her behøver nok ikke, men den her på skærmholder vil faktisk være 100, for så kunne du få tastaturet lidt med. Ellers sidder man sådan her. Du sidder sådan low-key sådan her og spiller jo. Absolut.
Så smid den der op på en skærmfod, der kan være her på. Sådan en lang jackstall måske. Det var noget med noget på. Jeg ved ikke lige, der er to keyboards. Er det der en computer? En PlayStation? Der kan godt være to skærme her. Der skal være en, man kan sidde og spille PlayStation på, og så en, du kan sidde og styre din computer på. Der skal en skærm mere til der, det er 100. Okay, goated Warzone setup der, mand. Det er faktisk ret clean, det der. Det ser ikke ud til, at der er problemer med pladsen her. Den ser ret fucking nice. Sig mig, det der er en 4K-delskærm. Den er i hvert fald Omega Bezels. Det er faktisk nice. Der bliver snollet slik. Skærmholder til... Der er ikke særlig meget plads, så det bliver holdt der. Det er perfekt. Der ruder lidt, som der altid gør. Det ser meget udmærket ud, det der. Og satme. Der bliver bare spillet på hele oldschool membran her. Musemånden der aner ikke lige, hvad er. Så lige vodka og små konge. Ach ja. Yeah. Tag gamerstol også. Jeg vil nok sige, en ny keyboard, det er ikke helt dumt. Hvad fanden er det for en skærm? Okay, en ny skærm også. Det der, det er jo sådan en Puga-skærm, det der, bro. Puga. Jøsses, et setup her. Okay, vi har en, puls med 6 radiokanaler. Monster. Trådløs oplader. 3 monitors. DSLR webcam. iPhone boxes. Trophies. Energy drinks. 3 RGB lamps. Cable management. Stereo højtaler. Åh, ja. Det ser faktisk ret clean ud. Der er også der er rigeligt med plads her jo, til, at computeren kan stå her, så det er sgu mere end fint. Ret clean med monitoren, de står i samme højde og det hele. Altså, mit webcam er ikke så højt op, fordi så vil det stort set kigge mig ned i skridtet. Så derfor har jeg nok ikke så højt op. Men det er også en præference af, hvordan man kan lide at have det. Der er lyddæmpelse helt lortet. Det ser faktisk ret pokkerne ud, det der. Det ser faktisk ret puga ud. Det er 100. Okay, her har vi et streaming setup set ud til. Han sidder og spiller sådan her. Umuligt. Fordi altså, han kan ikke sidde lænden forover. Han sidder og spiller sådan her. Det er så umuligt. Måske sidde lidt mere ergonomisk. Kunne dreje den lidt. Måske lade være med at købe en AKB-musmod, og bare købe en stor musmod. Få skærmfod på. Den der. Først køb en ny monitor, den der, og så få skærmfod på. Fordi lige nu har du et skrivebord, der er rigtig lille. Og så guys, det er altså ikke svært, det her. DBA. Det er jo sinke. Og det vil jeg gerne vil være luksus. Det vil jeg gerne vil være luksus. Her. 800 kroner. Den der her 800, det ser også rigtig skuffet ud, det her. 800 kroner for det der. Men det vigtigste ved at hæve sinkebord, det er egentlig bare selve foden. Hvad er til 1500 der? Det er til 1000 der. Faktisk skal det bare stillet, man skal have. Det eneste, der er vigtigt ved at hæve sinkebord, det er selve stillet. Så det er egentlig også en god størrelse der. Det her bord her, det ser jo fucking nice ud. Den der er sådan en kabelmanagement her. Altså, det er jo et luksus kontorskrivebord. Det koster måske 10.000 for nyt, det her. Det koster 1500 her. Og begynder at købe et ordentligt bord på DBA, guys. Et fucking bord, det er lavet af træ, og træ, det er altså ikke noget, der bare går i stykker. Det er bare med at komme i gang. Jeg købte det her bord her. 800 kroner på DBA, afhentet i Hasseris. Med, hvis folk kan lide at spille sådan der. Jeg håber ikke, folk kan lide at spille sådan der, for det er ikke særlig ergonomisk på nogen måde. Din ryg er jo ikke lavet til, at du skal sidde sådan her og sidde og spille jo. Det er jo sådan mega sådan... Du bliver meget low-key misdannet af det. Det går ikke. Fordi det der, det er sådan... Så bøjer du dig sådan rigtig sådan... Så sidder du rigtig, og hvis du også skal lægge dig tilbage i stolen samtidig. Det er sådan ens, fordi ens arm er jo ikke... Skal ikke være sådan her. Du kommer stadig til at dreje det en lille smule, hvis man sidder og spiller sådan her. Det bliver altså en lille smule akavet. Men der blev lavet noget, der blev prøvet at lave noget cable management her. Hyperx headset, der kører igennem, der er det også meget fint. Jackstall musemod, noget med noget på. Jeg ved ikke, om det her sinkebord, det ser ikke sådan ud med, ellers også bare stille computer ned på bordet, der kan det grund til, den er der. Men det ser ud til, at der er fint med plads her, så der er ikke rigtig... det er ikke fordi, at man sidder helt trængt og sparer pladsen. Altså, prøv at se, guys, det ser måske meget fedt ud på billedet, det her. Man kan jo ikke se, hvad der foregår. Altså, så tænd dog noget lys, mand! Altså, D-vitamin, guys, det er ikke usundt. Sådan her. Er det glas? Jeg vil sige, køb en større musemod. Den er omega lille. Jeg ved ikke, hvorfor din main skærm er så meget mindre end din second. Ny musemod. Tastatur, det er K70'erne, ikke? Det ser også nice ud. Men ny musemod, det er 100. Fortnite Poggers. Der ser ud til, der er ikke engang skærmfod på. Men det er fordi, der er sådan noget mega meget mangel på plads. Det er der rigeligt der. Den mikrofon der, den er også lige på puka nok. For egentlig hellere, jeg vil høre på sådan en mikrofon der, end jeg vil høre på sådan en der mikrofon. Men der er rigeligt en plads til musen, så det er fint nok. Den er ikke trådløs. Det kunne godt blive. Der var en, der sad og spiller under sin trap derhjemme her. Så ikke se, hvad der foregår her, men det er også meget godt. Der er ikke komstens på musemåden. Der er rigeligt en plads. Måske en større musemod vil faktisk være fint nok. Det er i hvert fald ikke været et FPS setup, det der. Så er der Konstabel Hallengren. En højere musemod. Men den trådløs nice. Tastatur. Ja, der har du både hul, sagde du. Monitors. Godt headset. Går headsetet ind i mikrofonen eller ej? Det ser ikke sådan ud. Det er måske lidt kabel. Det er kabel nok heller ikke langt nok til. Der er endnu et billede. Men ja, det ser hardcore clean ud. Det er nice. Men det er ikke særlig, gamingvenligt. Der kan måske godt være en større musemod til, fordi... Ellers så sidder du bare og spiller med DPI 10.000 og Sens 3. Kan vi ikke have meget mere på billedet? No. Er det en computer, der er i en skoletaske? PlayStation controller. Egentlig fint nok med plads. Det er sådan, igen, der er meget lidt plads her, så eventuelt få en holder til den her skærm her. Det ligner, er det ikke en 1440p-skærm, det her? Det er også meget sweet. Eller ja, det er måske lidt svært at få en skærmholder, fordi det ligner sådan, der er sat med kabler over det hele, mand.
Eventuelt stil, der er ikke nogen grund til, computeren er på bordet. Bor et hul i bordet, så computeren ned under fører alle kabler ned igennem det hul. Og så er det bare at køre en kabelbakke her eller sådan noget, hvor man kan skjule det. Og så få en trådløs mus. Så er det værd 100.